Bryggerierne deler vand ud på festivalerne for at sikre, at vi får en fornuftig væskebalance. Der skal vand til, så man kan feste. Vi lever helt klart af at sælge øl, og det er et sundt og et nærende og et godt produkt, og hører også sammen med festivaler og musik. Men selvfølgelig skal der en ansvarlig kultur til, og man skal jo ikke være så fuld, så man ikke kan opleve festivalen og musikken og menneskerne omkring. Vi har sagt ja til, at Bryggeriforeningen deler vand ud, fordi det at få drukket vand under festen er ret vigtigt for os rent sikkerhedsmæssigt. Ellers så går man død. Det er vigtigt for os at have nogle samarbejdspartnere, hvor værdisættet er ens, hvor vi kan se et match, og det synes vi da også, der er her. De fleste gæster siger, at vi har reddet deres liv og deres dag, men det er meget værdsat, når man går rundt og deler vandet. Og de bliver bare så glade og smiler og løber glade væk, så det er rigtig fedt. Jeg bliver glad af at være på arbejde og dele en masse vand ud til dem. Endnu en gang starter vi vores sommerturné med socialt ansvarlige kampagner med budskabet om en fornuftig alkoholkultur. Vi er godt i gang på første etape på Roskilde Festival. Derudover så rykker vi videre til Vig Festival, tager videre til Skanderborg Festival, Borg Festival og slutter af i Aarhus Festuge. Alt sammen med budskabet om en fornuftig alkoholkultur.